Hej Bjørn. Hvorfor er du ked? Hvorfor er du ked? Jeg skal hjem. Eller skal hjem. Ja. Og det betyder, at Gax han skal komme. Hvad laver du? Jeg har en Gax, han er her, ikke? Men Gax han har fået ret seng, så derfor skal Gax være her nu. Ja, den er rigtig pæn. Ja, Gax' seng er pæn. Og forresten, så har jeg også støvsuget hele dit hus i dag. Husk lige at sige det. Forresten, så har jeg støvsuget hele mit hus i dag. Husk lige at sige det. Men Gex' seng er klar. Vi er klar til Gux. Gux er klar til os. Så, men vi mangler stadig en masse møbler, og vi har ikke fået svar på dem. Selvom jeg skulle have svar i går på, om jeg fik dem, men det har jeg ikke fået nu. Så vi er stadig lidt low-key på møbler. Jeg siger ikke, at jeg lige har sat af. Jeg siger heller ikke, at jeg lige har hentet Gex, og jeg siger heller ikke, at Gex står og pisser i et hjørne, men det hele det er sandt. Lige om lidt siger vi hej til Gux og manden. Velkommen til Jylland, fyr. Tak, fyr. Han fortalte mig lige før, at det er første gang længe, han tager toget. Så jeg må være lidt speciel. Bare tager toget det hele taget. Ja, ikke hva'? Jeg vil sige, du har meget fint tøj på i forhold til, hvis jeg arbejder. Ja, vi har arbejdstøj med mig. Hvis... Jeg vil bare lige se godt ud af toget. Der er lige sådan en hottie, der satte sig over for mig, ikke? Crina Max ud, det kan jeg slet ikke. Du kan slet ikke hottie. Hvor skal jeg kigge henne? Sådan du er en taken man, det ved du også godt. Ja, jamen, det, ja, ja. Men, ja. Derfor kommer stadig godt til at se godt ud, egentlig. Hvordan? Jeg kan tage solbriller på nu, fordi solen skinner ikke. Vi er simpelthen i gang med at fikse min opvaskemaskine lige nu. En dag på landet. En dag på landet. En dag på landet. En dag i en andens land. En dag i Husumland. Jeg er lige i gang med at fyre op for noget lækker mad til Gux og jeg. Vi skal have fritter. Vi skal have kylling på min optigrill, som jeg aldrig har lavet mad for før. Hvad siger du, Gux? Glæder du dig? Jeg har en optigrill, det har jeg bare sagt lige siden, jeg kom, mand. Nå, jeg simpelthen lavet optigrillet. Den skulle efter sigende selv kunne finde ud af, om kødet er frossen. Og så laver den bare kødet for mig. We're doing this. Optigrill. Claus Holm, kom forbi snart, mand. Jeg laver reklame for din merch lige nu. Jeg elsker Claus Holm, ikke? Han er en god kok. Masterchef, ligesom mig, optigrill. Han er skandet, jo. Kan du godt lide min optigrill? Ja, jeg er helt vildt med optigrill. Den er en gang med at lave frossen kylling op til at gå med. Ja, ja. Jeg elsker dig. Jeg havde... Du fik min... Ah! Gux, han sidder og tegner i stuen. Hvordan føles det at være fem igen? Hvad laver du? Jeg har det på vloggen. Det der, det skal jo ikke bruges til noget, så det gør ikke noget. Dit ansigt er helt kogt lige nu. Prøv at se, når man lige gør det wide. Wow. Ja, skal du bare lige klippe her, og så er vi videre. Tag en lyn. Hvad? Tag en tissemand. Tag en tissemand med mikadin. Slet den. Slet den. Jeg troede ikke på det, men op til grillen gjorde sit job. Op til grillen, ja tak. Ja, det kan stadig også noget at smage pis, jo. Stadig smage pis. Jeg ser faktisk okay ud. Ja, godt. Have it. Plus en dejlig god lampe, som vi først får sat op i morgen. Gix tripod er mega nice. Den vil jeg gerne have. Varm kylling, mand. Du skal til at prøve VR for første gang. Jeg har det faktisk selv, men jeg har aldrig kunnet sætte det til. Det her, hvor stor din stue er, eller hvad? Jeg elsker dig, Marker. Og jeg taber, Marker. Peter, man ved bare overhovedet ikke, dagen der står foran. Pludselig kan jeg høre mig. Gux, du er en idiot. Sure. Han skyder mig lige, tror jeg. Danmark! Danmark! Jeg kan ikke høre en skid. Tag mig! For det giver mening. Han ser lige nu. Det er det her. Det fedeste ved, at Gux han står og har den nice. Det har han i hvert fald. Det er, at jeg tager opvask. Hvordan føles det at skære i noget, som er i den virkelige verden? Føles fysisk. Jeg har virkelig kørt elektronik, som det er et sindssygt kort program på. Vi arbejder lige videre med gardiner, åbenbart. Jeg har sådan lidt, så det gardiner, og så er det virtual reality, og så er det gardiner, og så er det virtual reality. Ej, var det bare hårdt det her. Hold op, var det hårdt. Han er færdig med at spille live nu, så sætter vi lidt gardiner op, og så spiller det. Vi er i gang med at bygge det værste lort, Gux. Altså, de har set en masse lort, ikke? Gardiner til den her. Og det er hardcore business, skal jeg fortælle. Det der er det fede, det er, at alle de her lameller, som den består af, skal alle sammen klippes i den korrekte længde. Og så skal Husum sidde og folde dem rundt med sådan en lille pind her. Og så skal han lægge sådan en her i enden, og så den her i den anden ende. Men enderne, Nussen, skal sådan ind igennem. Prøv at se det fjes der, mand. Jeg kommer helt op fra Sjælland. Den store overarm, ikke? Prøv at se her. Jeg ser, hvor meget jeg døjer, mand. Jeg har lige lavet alle dem her. Nu skal vi til at lave anden del af dem. Og så skal de hænges op. Nu mangler bare resten. Det er dyr, det her. Day 2. Vi skal lige ud og købe en masse ting. Og så skal vi lige på lossepladsen hurtigt. Jeg ved godt, det regner, og jeg har solbriller på, men det har noget at gøre med spunkeøjet. Det skal ikke forstyrres for meget, så... Han har ødelagt sit øje. Han fik støv i øjet i går. Kan du se det? Det går ikke så godt, man går. Det er så for ikke bare ind i min postkasse. Prank.
Prank. Det var bare en dame og overvåge vores hardcore. Jeg plejer ikke så sulten nogle gange. Det var dejligt, at vi kunne blive enige om det her. Vi lige havsbag. Huset mig så slugt sin. Yes. Ja, okay, måske ikke lige sådan. Ja, lige nu leder vi efter de ting, vi skal bruge til at sætte lampe op, og så er det det, vi gør i dag. Morges, da jeg vågnede, der åbnede jeg min dør for at kigge, om der var kommet pakker. Det er min kæmpe overraskelse. Der var ikke kommet den pakke, som jeg ligesom forventede, jeg skulle have. Så jeg kigger efter den stadigvæk, fordi den vil jeg faktisk gerne have. Det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Det, som jeg har modtaget i dag, var ikke bare én pakke, og jeg blev sygt forvirret. Seriøst. Det er tre kæmpe pakker. Derfor åbnede jeg den ene, og bagefter åbnede jeg den anden, fordi jeg troede tjernerne. Så indså jeg også, at der simpelthen er en tredje pakke. Det vi skal snakke om i dag er lyd til mit hjem. Sådan jeg flyttede ind, der har jeg haft højtalere. Men problemet er, den højtaler, den her, stod inde i stuen, vil jeg, lad os lige tage den med. Så har man simpelthen gået rundt, du har ikke kunne høre, altså det, du har gået rundt, men du har ikke kunne høre det ordentligt. Så kom jeg i tanke om, det var min lille Libratone. Jeg har set den i en video før, fordi det har været sponsoreret af Libratone før. Derfor fik jeg sponsoreret, har jeg fået den her løsning. Det er simpelthen en løsning, som kommer til at redde mit liv. Derfor skal jeg også sige, at den her video, den er sponsoreret af Libratone. Alt hvad jeg siger, er 100% ærligt. Uanset hvad, så er jeg altid ærlig med jer. Det synes jeg, det er vigtigt, at I forstår, at jeg altid er ærlig. Og det bliver jeg nødt til at være. I stoler på mig, og jeg stoler på jer. Hvis det her, det virker, det ved jeg ikke, om det gør. Så kan jeg høre musik i hele mit hus på samme tid. Allerede nu er jeg faktisk positivt overrasket. Igen, det her det er min første. Hvis jeg havde været betalt for det her, så havde jeg sagt det til jer. I har simpelthen højtalerne her. Jeg bliver faktisk lidt glad, når jeg ser det. De er lækre. De er flotte, og de kommer til at klæde mit hus. Den er blød. Overvej lige, hvor sejt det her det ser ud. Jeg tror, der er en opdatering til dem alle sammen. De er nu alle sammen opdateret. De står lige her bag mig. Og hvis det her det virker, så kan jeg nu connecte alle tre. Jeg tror lige, jeg har smidt dem sammen. Nej, det virker! Det virker! Umiddelbart, så virker det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så overrasket. Jeg vil gerne have dem i forskellige rum. Men midlertidigt, så står den der. Så stiller vi den en af de store herude på badeværelset, muligvis. Så stiller vi bare en lille en herovre i køkkenet, tænker jeg. Altså nu skulle jeg gerne kunne starte musik, gå fra rum til rum og alligevel høre alt musikken. Jeg går og smiler lidt, fordi det her, det gør mig lykkelig. Det er præcis, hvad jeg skulle have. Og jeg kan spille direkte fra Spotify. Der er ikke nogen app. Vi går videre til næste rum. Og vi går i køkkenet. Alexander, skal der ikke mere en højtaler til at gøre dig lykkelig? Åbenbart ikke. Jeg kan sgu dø glad nu. Det smarte er jo lidt, at de spiller 360. Så i stedet for, så stiller vi den store her omkring et eller andet sted, hvor den ikke sådan kan falde, måske sådan her. Tusind tak til Libratone for at sende mig dem her. Som sagt har jeg ikke fået penge for det her. Og det gør man normalt med sådan sponsorerede kampagner. Men det var simpelthen fordi, jeg havde brug for lyd i mit hus. Så tænkte jeg, hey, hvorfor ikke lave en video til jer, som forhåbentlig finder en løsning, som I også kan bruge til noget. Jeg har lige hørt lidt musik selv nu. Jeg har gået sådan lidt rundt i huset, lige sådan ekstra add-on. Og jeg går bare rundt i huset, og jeg går bare og smiler. Det er legit glæde det her. Jeg er lykkelig. Jeg kunne have købt dem her selv og havde smilet på præcis samme måde. Would you can stay forever? Ja! Ja! Det er løgn, der er ikke mere med. Jeg håber, I glæder jer til flere flyttevlogs. Og så håber jeg virkelig, I kunne lide, at der lige kom sådan en mere tech-video. Men det er jo noget til huset, så derfor er det en del af flyttevlogs. Tusind tak for at se med den video. Husk at like, subscribe. Hvis du skriver en nice kommentar, har du mulighed for at poppe op i næste video, ligesom den her kommentar. Tusind tak for at se med. Vi ses forhåbentlig i næste video. Hej.